Opgave 146b. Oplysninger om trekanten. Vinkel B den er 53 grader, side A den er 6 og side B er 5. Udregning af trekant B. Vi bruger sinusrelationerne for at udregne vinklen A. Skal vi isolere sinus til A? Det gør vi så ved at gange med A på begge sider. Så tager vi arcosinus for at fjerne sinus, så vi ender med kun at have A tilbage. Så gør vi også på begge sider. Så får vi ligningen, der ser sådan her ud, at A er lig med arcosinus. Og så tager vi parentes A gange sinus med B, delt med B. Og så sætter vi vores tal ind, som vi har haft fra tidligere. Så får vi så, at A det er lig med 73,41 grader. Enhedscirklen. Problemet med at anvende sinus er, at sinus ikke kan se, om der er flere mulige løsninger, da den ikke kan se vinkler over 90 grader. Derfor bruger vi enhedscirklen til at forklare, hvorfor der kan være flere løsninger. Vi indtegner et koordinatsystem, og indtegner vi enhedscirklen med vinkel V. I den modsatte side tegner en vinkel, der er identisk med vinkel V, og kalder den minus V. Fordi der er 180 grader i den halve del af enhedscirklen, kan vi lave den sætning, der hedder sin til 180 minus V giver sin til vinkel V. Derfor kan vi sætte vores informationer ud for at finde den anden vinkel. Så siger vi sin til 180 minus 73,41, og det giver 106,59. Derfor kan man udregne vinkel C på disse to måder. Så den første måde vinkel C er sige 180 minus 73,141 minus 53. Og det giver så, at vinkel C det er lige med 53,59 grader. Den anden løsning kunne være at sige 180 minus 106,59 minus 53. Og det giver 20,41 grader. For at undersøge, om der er flere muligheder for vinkel A, har vi lavet en tegning. Det første vi gør er at tegne linje A på 6. Derefter tegner vi en vinkel med given længde, nemlig 53 grader, som vi laver en linje på. Derefter laver vi en cirkel med en given radius på 5, for at se, om der kan være flere muligheder med B. Og det kan vi så se, at der er 2 muligheder med B, med forskellige grader på både vinkel A og C. Vi laver punkterne om, så de passer til opgavens navngivning. Opgave 146D. Oplysninger om trekant D. Vinkel B er 27 grader, linjestykke B er 12, og linjestykke C er 17. Udregning af vinkel C. For at finde vinkel C bruger vi sinusrelationen. Så vi sin til vinkel B divideret med B lige med sin til vinkel C divideret med C. Derefter så ganger vi med C på begge sider for at finde vinkel C. Derefter tager vi arcosinus, siger sin til vinklen B divideret med siden B gange C lige med arcosinus til sin til vinkel C. Så tager vi arcosinus, sin til vinkel B divideret med B gange C lige med vinkel C. Så vi arcosinus, og så sætter vi vores informationer ind. Sin til vinkel 27 divideret med 12 gange 17. Derefter får vi, at vinkel C er 40,02 grader. Vi gør det samme her
i opgave 146D, som er 146D. For at se, om der er 2 løsninger, udregner vi det på samme måde. Vinkel V er 40,02 grader, og så kan vi sige sin til 180 minus V er sin til vinkel V. Og derfra kan vi så udregne det ved at indsætte vores informationer. Sige sin til 180 minus 40,02, og det giver 139,98 grader. Vi udregner nu de 2 muligheder for vinkel A, som er den sidste vinkel. Og da den sidste vinkel, hvor vi ved, at vinkelsummen er 180, kan vi bare trække de kendte vinkler fra 180. Og det gør vi så her. Så får vi så, at resultatet, at den første mulighed er, at A er 112,98 grader. A1, det vil sige, som så er nummer 2 trekant, og der bliver A så 13,02 grader. Vi starter med at lave grundlinjen, der er 17, og det er den her gang C, hvorefter vi laver en vinkel med 27 grader på den modsatte side af, hvad vi gjorde sidste gang, hvorefter vi laver en lang linje, og så tager vi så en cirkel med given radius, som er 12, og så finder vi de 2 punkter, skæringspunkter, hvorfra vi så kan se, hvad de sidste 2 grader er, eller vinkler er.